hjem og pusser mit klaver. Så lyder det godt. Mit talent er noget, der imponerer. Og Kåre, du har drukket juleøl i en mængde, der er ekstrem. Kåre? Der bliver det ingen problem. Nu det er jul i Angora, så skal vi sætte ned med hjem til mor. Eller mutter? Ja, skal vi da, men også hjem til far. Nu det er jul i Angora, Så skal vi fandme ud og score. nej, det skal vi ikke. Vi skal danse om et træ. Власть и Гагарин. Hold da kæft, hvad er de siger i fæge russersvin? Totalt pakagtigt. Simon er en dum en, hva'? Pretty face. Styr jer gryde, hår og tændstikben. Den kan få tændstikben. Jeg har sunget sang og lavet mad med menneskelotte. Ja, nej, det fungerer overhovedet ikke. Nej. Nu det er jul i Angora. Vi skal have mad med lort og bord. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have juleand. Nu det er jul i Angora. Ui, my mother is a slutty whore. Ja, det ved vi godt. Det er ikke vores problem. Nå, små problem. Wow, far! Wow, William. Wow, Flemming. Wow, I kunne få hjælp mig med at pynte juletræet. Nej, det er så bare komme med en julehilsen til dig. Det er glædelig jul, far. Glædelig jul, din gamle idiot! Nu